Har I nogen anelse om, hvad det er? I gæt, hvad det er? Flint? Nej, jeg ved ikke. I kan prøve at ridse den med en Er det sådan negl. noget fedtsten, eller? Nej. Ej, Kridt? Gud, nej. Den er helt blød. Prøv med neglen igen. Sand? Kridt? Ej, okay. Den er en lille smule hård. Lær. Det er kage. Jeg kan fornemme, at jeg snart har udelukket rigtig meget. Må jeg mærke? Brug neglen. Flager? Ja, den flager lidt. Det gør den. Kan I gætte, hvad det er? Jeg tør ikke gætte mere, jeg vil. Det er ikke kridt. Nej, det er ikke kridt. Kridt, den er jo meget hvid, og Ja, den det kan godt være, der var ikke ja, noget det udenpå. ligner lidt, ja, det gør det faktisk, men det er det ikke. Det her, det er fedtsten. Nå, det er fedtsten. Ja. Den er meget fin, den her, den har helt grønne Jeg troede krystaller. ikke fedt. Jeg troede fedtsten var mere Den er ret flot. ikke fedtfrejende. Den er faktisk lidt hård, den her. Egentlig meget flot grøn, den her.